Hej YouTube. Ja, det er bare resterne af mit fyrværkeri fra sidste år, 2011 til 2012. Det var noget, jeg fyrte af i morgen. Der har rigtig været 100 heksyl i. Sådan der. Og ja, jeg har stadigvæk 2 heksylspakker tilbage. Altså fulde, ikke? Så har jeg et par led lys. Jeg troede sidste år faktisk, det var sådan noget, der blinkede helvede, ligesom sådan noget blitzmix fra et eller andet AFAC eller et eller andet, hvis de har sådan noget. Det ved jeg sgu ikke helt. Så har vi sådan en ground bloom flowers. Det vil jeg, what the fuck, der er ikke noget lån til den her. Hvad fanden er den? Nå ja. Det vil jeg prøve at se, om jeg kan lave om til et eller andet kanonslag noget her 2012 til 2013. Og ja, når det bliver den 1. december, og de begynder at sælge fyrværkeri igen, skal jeg komme ud og købe noget mere, så der er noget mere at se på. Ja. Vi ses, YouTube.